I den her video snyder jeg mig ind i Mikkel Triers hus. Vi møder Max, og så stjæler vi altså også nogle af hans ting. Og til sidst i videoen, så sker der altså noget meget sjovt. Det skal I glæde jer til. Og husk at subscribe, hvis du kan lide videoen. Det er altså gratis, og du kan altid ændre det senere. Nyd videoen. Lavst, vi skal klare survival nu. Vi skal klare hele Minecraft på tid. Okay, hvornår starter tiden? Er den startet? Jeg tror, vi er i gang. Okay, vi skal skynde os virkelig at have smadret noget træ og sådan noget. Nej. Jamen, jeg mangler jo bare hurtigt, lige så hurtigt som normalt. Det tager jo lang tid, det her, Shady. Det tager rigtig lang tid, men vi er nødt til bare at skynde os. Jeg skal have en øks. Okay, vent. Jeg tror, er det ikke en god idé, hvis vi finder et village eller et eller andet? Jeg ved ikke, hvor der skulle være en village henne, men altså... Jeg tror, det er den eneste måde, vi kan finde på. Det kunne også... Altså, hvis vi ikke finder en village, så vinder vi ikke, Shady. Nej, det er rigtig nok. Det kan jeg godt fortælle dig. Okay, jeg har lavet en pickaxe nu. Og en økse. Sådan der. Okay, jeg har en økse bare. Jeg er lidt langsom. Okay, det er ikke en den her vej. Det er ikke en konkurrence. Ja, okay, det er. Nej. Det er ikke en konkurrence. Vi skal bare se, om vi kan gennemføre Minecraft. Der er kyllinger herovre. Så kan vi allerede få noget mad. Perfekt. Okay, det er nice. Der er flere kyllinger. Yes! Ja! Okay. Lad os vente det! Hvad for noget? Der var nogle partikler der, ja. Kig det ud! Hvad mener du? Jeg kan ikke se noget. Kan du ikke se noget? Nej. Hvad? Der var en kylling her, så jeg. Det var det, jeg så. Der er et eller andet, der stikker op derudefra. Nej, det tror jeg. Jo. Kan du ikke også godt se det? Jo. Hvor er du hen? Nej. Jeg er oppe i træet. Nej. Jeg er lige oppe i træet. Hvad er det for et hul? Det er dybt. Jeg ved ikke, om jeg tør gå derhen. Altså, vi kan ikke bare gå hen til sådan noget mærkeligt noget nu. Vi skal klare Minecraft for tid, jo. Lars. Nu skal du lige tænke på en ting, ikke? Nu, hvis det derude, det er måden, vi vinder Minecraft på. Det kan jo være, det er Stronghold. Det kan også være, det er diamantgear. Det kan også være, det er obsidian armor. Det kan være, det er bare dirt. Du siger noget. Vi kan ikke stå og tænke. Vi skal beslutte os nu. Vi skal stå. Okay, vi gør det så. Så gør vi det. Altså, hvis vi ikke tager det ud, så finder vi ud af, hvad det er jo. Jamen, så må vi bare tabe, hvis det er så. Hvad? Hvad? Der er bedrock, Shady. Nej. Hvor sejt. Vi skal følge stien. Vi starter helt over for starten af stien. Det løber vi nødt til. Bare lige for lige at lige se os om. Okay. Så lad os gå. Jeg følger med dig. Okay. Vi skal ikke køre så hurtigt. Tænk, hvis der er traps. Nej. Tror du, man må gå på det glasset der, tror du? Hvis det nu falder ned. Nej. Jeg går bare her. Oj. Okay, du skal gå først. Oj. Der var ikke glas der. Ej, jeg tror lige. Nej. Der er mega dybt. Du skal ikke falde ned der. Sådan pas på. Sådan der. Hvor er du hen? Hvorfor skal du ud af der? Jamen, jeg ved det ikke. Lavst. Hvad? Der er kister. What? Vi skal have nogle kister. Okay. Hvad så, hvis der er en her? Shady, hvad nu, hvis der er en? Nej. Vi bliver nødt til lige tage den med ro. Der er blåt gulvtæppe. Okay, hvem kender vi, der har blåt sådan yndlingsfarven blå? Det ved jeg ikke. Der er Jacob. Og min ven Peter. Peter? Ja. Nå. Ja, ham har du godt fortalt om. Er hans yndlingsfarve også blå? Ja. Ikke også Mikkel? Jo. Det er sådan lyseblå, jo. Altså, det kunne godt være Mikkel. Jeg ved ikke, Jacob så sådan lidt mere mørkeblå, er det ikke det? Det er det. Der er en hjelm her. Turtleshield, cool. TNT! Er det TNT? Okay, jeg tager den TNT, og du tager lighteren og sådan noget. Yes, og så tager vi lige noget her. Noget hot stuff. Der er Nemofisk, Jenny! Nej, hvad? No way! Hvorfor har han fisket så mange Nemofisk? Lars, ved du godt, hvor sjældent Nemofisk er? Der er virkelig lidt procent chance for, at man finder Nemofisk. What? Ej, der er fanget så mange. Tror du, det er Mikkel, der bor her? Jeg ved det ikke. Altså, jeg tænker, Jacob ville aldrig fange så mange Nemofisk. Vil han det? Nej, så god er han sgu ikke. Det må jeg nok sige. Nej, tænker jeg heller ikke. Vent, vi kan bruge TNT til at bygge os op. Hvad er det deroppe, tror du? Det skal vi finde ud af. Ja, okay. Jeg følger bare efter dig. Skal vi have en trappe? Er det ikke smart? Jo, det er nok en god idé, sådan her. Ja. Lige præcis. Sådan her op. Skal bare op. Skal jeg hjælpe med at bygge? Ja, det må du gerne, Chetty. Du er altså mega god til at lave sådan nogle trapper der. Nu kan du ikke komme op. Skal vi lige smadre det der? Sådan der. For vi skal også kunne komme ned igen. Jeg har ikke lyst til at dø ved at komme ned. Prøv at hvis der bliver sat ild til det her nu. Nej. Jeg bare du ikke sætter ild til det, så jeg går. Hvis jeg nu sætter ild til det her. Prøv at tænk. Men hvad er det her? Hvad? Er det et kors? Der er diamanter! No way! Vent.
Og hvis vi havde bedre pickaxe, ikke? Ej, vi har ikke engang nogen pickaxe, Eddie. Nej. Ej, hvad nederen? Ej. What? Hvad er det der nede? Ej, der er det en tunnel. Er det sådan... Det er sådan en karusel, Shady. Nej! Du må ikke bare prank mig sådan der, Shady. Hvad er du gang i? Hvad laver du? Se, om der er mere over i huset, fordi det kan være, vi kan komme derned, Aust. Åh, det vil jeg gerne se. Der er her. Hvordan kommer det? Wow. Tør du holde dig ned? Okay, man kan godt svømme op igen. Fint nok. Det er nok godt at vide. Hvad er der hernede? Der er en hund! Wow. Men er det ikke Mikkels? Har Mikkel en hund? Ja, Mikkel har da en hund, der hedder Max, har han ikke? Ej, prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet. Har Mikkel ikke en hund, der hedder Max? Det kan godt være. Jakob har ikke nogen hund. Så kan det kun være... Det kan kun være Mikkel. What? Ej, Shady, vi bliver nødt til at prøve den her. Ja, vi gør. Og der er to rollercoaster, eller to Minecrafts her, så vi kan køre afsted. Okay, vi kan bare tage den der. Vil du have en? Værsgo. Ja, tak. Okay, vil du køre først? Det gør jeg så. Nej! Åh, nej. Hvad? Nej! Den kører afsted! Nej! Okay, jeg har en idé. Du kører den der vej i minecarten, og så skubber du den tilbage til mig. Okay, god idé. Vi ses, Laust! Nej! Nej, Shady! Shady, det går hurtigt! Nej! Nej! Hjælp mig, Shady! Det går alt for hurtigt, det her! Nej! Jeg kommer! Nej, jeg bliver rundtosset nu, Shady! Nej! Jeg kommer efter dig! Nej! Nej! Nej, der er lava! Nej! Shady! Shady! Jeg er bange! Nej! Der er lava dog! Nej, jeg bliver kørt tilbage nu! Nej, jeg bliver kørt tilbage! Nej! Det var ikke meningen! Minecarten kom! Er du med den? Er du med mig? Jeg er med dig! Woo! Ej, den er bedre anden gang! Den er bedre anden gang! Ja, så er den sjovere, ikke? Så ved man, hvad der sker! Ja. Jeg har lige set det hele oppefra, så jeg ved allerede, hvad der sker! Wow! Sådan! What? Okay! Ej, den er sej! Ej, det var vildt, den her! Skulle vi ikke se, hvad der var på den anden side egentlig? Jo, det så jeg slet ikke. Vi bliver nødt til at køre igen, så. Ja, okay. Okay, nu kan vi stadig kigge på den. Nej! Du pranker mig, Shady! Du bliver pranket for vildt! Nej! Prøv så, hvis jeg springer nu! Og så sætter vi med til T! Nej! Nej, jeg kan ikke have pranket dig! Sådan der! Og med til T! Nej! Wow! Du kan bare ikke have køre! Jeg har bare skabt et uendeligt loop! Ej, hvor sjovt! Der er også en charming table eller noget. Se, hvad der står på skiltet! Max's hundekurv! Vent! Du sagde han... Det er Mikkels hund! Hvad laver Mikkels hund dog her? Jeg har ingen idé. Tror du, det er Mikkels hemmelige base? Det må være Mikkels hemmelige base. Det må den simpelthen være. Prøv lige at se noget regnbueglas, der stikker op! What? Okay, det her det er vildt shady. Hvorfor har han sådan en kæmpe base? Nå, også... det giver også mening nu, Laus! Prøv lige at kigge rundt omkring. Altså, alle beacons, de er jo blå! Ja, det er rigtigt. Undtagen den her. Det giver så god mening. Ja, den her, den er regnbue jo. Nå, det er rigtigt. Der er lava derude. Det kunne godt ligne et eller andet, Mikkel og Emil har været i gang med sådan en prank eller et eller andet. Det kunne man altså godt forestille sig. Der er sådan et hoved derovre, eller hvad? Hvad er det? Ej. Det er sejt! Skal vi løbe derovre, Laust? Det kan vi godt. Tør du godt? Nej, det gør jeg ikke rigtigt, men... Vi er nok nødt til det. Men se nu den her video til enden alle sammen, fordi vi kommer til at springe hele Mikkels base i luften til sidst. Det kan vi godt, Shady. Det har jeg ikke aftalt med dig, men altså, det kunne da være lidt sjovt. Kunne det ikke det? Det bliver vi næsten nødt til. fordi altså, han pranker altid så mange folk, så bliver vi altså også nødt til at prank ham. Lige præcis. Altså, han har i hvert fald pranket Emil mange gange, og han har vist også lavet nogle pranks på mig. Har han det? Okay. Ja, det føler jeg det sådan her. Så bliver vi nødt til at prank ham. Jeg synes, det er okay, man pranker ham. Okay, skal vi bare løbe op ad vores anden trappe? Og så bygge over til hovedet? Det var en god idé. Så kan vi lige komme op her. Jeg vil ikke falde ned nu. Nej, jeg vil godt nok heller ikke falde ned. Vi skal altså have de der diamantbloks, vi skal. Okay, skal jeg lige prøve? Skal jeg lige være hurtigt at bygge? Ja. What, du er god, Shady! Oh my god! What, du er god! Nice! Hvor er du for god, man. Det er ligesom i Bed Wars. Der er du også god. Jeg falder ikke ned her. Det er helt sikkert. What, du er god. Og så bygger man lige op af en gang. Gjorde du lige det der? Det er over mit niveau. Det er over mit niveau. Så nu er du der. Okay, jeg har heller ikke mere til at se. Jeg brugte en hel stack til at se på at bygge det der. What? Sådan her. Og så går vi herop.
Okay. Jeg vil lige hoppe ud over kanten. Åh nej, det må du ikke. Det må du ikke. Altså, er vi oppe på toppen snart? Det er vi nu. Sådan der! Hvad er det dernede? What? Der er guld, Shady! Der er guld! Ej, hvordan kommer vi dernede? Der er vand her. Jeg har smået. Du har bare noget først. Au! Au! Jeg landte forkert. Jeg landte i vandet. Okay. Men, Shady, der står Mikkel Triers super hemmelige kiste. Det må være kiste, der står. Med lås på. Gæt koden. Okay, hvad tror du? Det er Mikkels. Det er i hvert fald Mikkels base, jo. Ja, der står Mikkel Trier, så det kan kun være ham. Hvad kan koden? Vi skal ind i den key, Shady. Okay, om vi så skal smadre den med vores trøjks. Åh ja. Det er sidste løsning, men det skal nok komme til at ske, hvis vi ikke kan få den op. Ja. Men Laus, hvad kan koden være? Jeg tror, jeg har gæt på, hvad koden kunne være. Ja, hvad så? Hvad hvis den var Nemo? N-E-M-O. Ja, okay. Nemo! Den åbner ikke. Prank! Det virkede heller ikke. Emil er sej! Max er sej! Max er sød! Det virker ikke. Hvorfor åbner den ikke, Shady? TNT! Lava! Det virker ikke. Rollercoaster karusel! Hvad gør vi lige her, Shady? Jeg smadrer den! Okay, det er måske... Altså, det ville nok være dumt at smadre den, ville det ikke det? Altså, tænk hvis han har alarmer på alt muligt. Åh nej, så er det hærværk. Ja, lige præcis. Og tænk hvis Mikkel faktisk kommer herover. Nej, det ville ikke være godt. Så kommer han her, så bliver han rigtig sur. Ja! Hvordan får vi den op, Shady? Ja, okay. Hvad gjorde vi ved de andre kister? Hemmelig base. Det virker det ikke. Ved de andre kister? Ja. Yeah. Dem åbnede vi jo bare. Men der er jo ikke nogen lås på den der kiste. Er der ikke? Der står gæt koden med lås på. Men der er ikke nogen... Prøv lige at kigge på kisten engang. Der er ikke nogen lås sat på. Jeg tror, han har glemt at sætte låsen på. Og så bare skrevet skiltet. Bare. Okay. Skal vi prøve? Ja, lad os åbne den. Okay, 3, 1. Det virker... What? No way! What? Men... Der er bare Mikkels hoe i! Hvorfor har han craftet en hoe? Du ved godt... Lad os, ud af guld! Jamen, hvis man har to stykker guld, kan du crafte et svær. Men han vil ikke crafte en hoe. Ej, hvor dumt! Og så har han bare gemt den heroppe! Ej, tag den med. Du tager den med. Jeg sjæler den, Shady. Jeg sjæler den. Okay. Sådan, Lars! Okay, burde vi smadre skiltet og sådan noget? Eller nej, så opdager han det. Så opdager han det, Shady. Hvis du springer det hele luften til sidst alligevel, så er det også det bare. Skal vi så ikke bare ud? Jo, hvordan kommer vi op herfra? Skal vi op? Vi blokker os op. Vi laver en trappe op. Skal vi lave en trappe op? Altså, man kan også bare svømme ned, Lars, men okay, vi laver en trappe op. Jamen, jeg vil op igen. Og vi skal alligevel også have placeret noget til en T-handel, så det er faktisk nok meget godt. Ja, så er det her allerede. Det er to fluer med et smæk. Sådan her. Ja, lige præcis. Og bum. Så er vi oppe. Åh, skal vi lige sætte det bummen op? Bare lige sådan her. Woo! Han bliver faktisk sindssygt pranket. Shady, der er også en ø derovre. Er der en ø mere? Der er en ø mere. Hvad? Okay. Altså, det er altså en kæmpe base, ja. Oj. Okay, jeg ser om jeg kan bygge skot. Ellers kommer jeg til at dø nu, Laus. Nej, det må du ikke, Shady. Du må ikke dø. Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har bygget skot. Åh, okay. Oh, nej. Ej, nej. Jeg lige lidt opad her. Nej. Der. Lidt mere opad. Ja! Yeah. Så! Vi gjorde det! Woo! Der er fisk! Tror du, han opdrætter Nemo'er? Vent, det kunne faktisk godt passe. Er der nogen Nemo? Der er i hvert fald en Nemo der. Kan du se den? Nej. Jo, der! Det der! Der, ja! Der er faktisk en Nemo. Der står du på skiltet. Men hvad? Ikke kigge i kisten! Nej. Oscar. Det bliver jeg nødt til at kigge, jo. Jeg højreklikker med hoven. Okay, gør det. Hvad så, hvis vi nu falder ned? Ej, vi falder ikke ned. Altså, så er der vand lige her, jo. Så vi kan bare lande i vandet. Åh, ja, der er pufferfish på de sim. Og pas på, du ikke bliver... De slår slet ikke. Altså, de er jo ikke aggressive. Får man ikke gift af dem? Åbenbart ikke, den der. Ej, jeg kan ikke komme op herfra. Lars! Sådan der, jeg kommer op. Okay, nu åbner vi. Okay, jeg gør det. 3, 2, 1 nu. Okay. What? Vent. Der er guldshade. Og der er smokers. Nej, hvad? Hvem placerer smokers nede ved Nemo-fiskene? Har du ikke tænkt sig at stege dem? Det kan man ikke. Skræmmer han dem bare? Jeg tager guldet, Shady. Okay, så tager jeg smokers. Og så bliver jeg nødt til lige at gøre sådan her, tror jeg. Nå ja, oh my god, vi skal springe alle fiskene i luften, Lars. Åh ja, så har han ikke flere fisk. Ej, hvor fedt.
Men skal vi ikke også løbe over i det første hus og placere? Fordi jo. Hvis vi placerer derovre, så kommer der jo heller ikke til at være nogen af hans kister tilbage med flere Nemo-fisk i. Oh, ja, det var en god idé, Shady. Det var en god idé. Det bliver vi nødt til at gå derover nu. Hvordan, så, hvor kom vi fra? Vi kom herover fra. Stien her springer jo i luften, ikke? Vi skal lige ned den rigtige vej. Det jo, vi skal lige være sikre på, at alt det her springer i luften. Ja, ja, ja. Okay, så hvis vi bare lige sætter lidt ekstra undervejs. Sådan en hister her. Det er også det. Sådan der. Oh my god, det hele kommer til at springe. Ej, hvor er vi gode. Vi skal sikre os, det her også springer i luften, ikke? Sådan her. Ja, ja, ja. Og... Oh my god, er der mere, vi skal springe? Men vi kan sætte sådan et helt signal. Hvis vi placerer fremad, eller sådan... Nå her. Ja! Wow, ligesom redstone, bare på TNT. Ja! Sådan en række. Oh my god, vi skal ud ind igennem skoven her, tror jeg. Oh ja, det er en god idé. Så får vi hele grunden med. Ja, lige præcis. Oh my god, bedrocken kan jo selvfølgelig ikke springe. Men vi springer bare alt det andet. Oh, what? Okay, det her det bliver godt shitty. Vi skal bare fylde det hele op. Vi skal bare hammer løs, vi skal. Ja, vi skal. Det her det bliver den vildeste prank. Og Mikkel er nødt til at flytte efter det her. Det bliver sådan lidt sjovt. Han har altså valgt det dårligste tidspunkt at være væk på. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja, altså det er lige den dag, hvor vi ikke kunne finde nogen landsby, og så finder vi bare lige Mikkels base. Vi glemte helt at klare Minecraft på tid. Ved du hvad, det er også lige meget så. Altså, nu fik vi sprunget Mikkels base i stedet for. Og ved du hvad, det ville ikke undre mig, hvis Mikkel havde klaret Enderdragen alligevel. Fordi at med alle de ting, han har her, der har han helt sikkert klaret den. Ja, nå ja, det er rigtigt. Så kan vi slet ikke klare den. Altså, skal vi gøre noget sjovt? Hvad skal vi gøre, Shane? Fylde huset op med lava. Nå ja, vi har lava jo! Ja! What? Ja, vi skal bare passe på, at det ikke ansætter sådan tid, så hold lige øje. Kan det? Det tror jeg godt, altså hvis der kommer ild og sådan noget. Jeg er bare i gang med at fylde op nu. Så hvis det lige pludselig ansætter, så skal vi bare skynde os væk, ikke? Jo, Oh my god, det begynder at ansætte! Nej, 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 lad os! Løb! Nej! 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 Fald ned i vandet! Nej! Hvor er det? Hvor er det kæmpe ud? Nej, hele huset! Prøv at se det op, Shady! Prøv at kigge det op! Prøv at kigge på hovedet! Hovedet dør nu! Yes! Hvor er det sejt! Ærligt, det bliver... Altså, det forsvinder bare! Det forsvinder bare! Oh my god! What? Der er intet tilbage af det! Der er intet tilbage! Prøv lige at se fiskestedet deroppe, det flyder bare ned med vand! Alle fiskene er væk, Shady! Ej, vi skal over og se, om fiskene faktisk skal døde! Øj, det bliver vi nødt til! Nej, jeg vidste slet ikke, det er intet! What for god? Ej, hvor perfekt! Ej, det er sejt! Okay... Det ansatte sådan lige med det samme, der gik bare ild i tentet inden for et sekund, og så begyndte det bare... What? Okay, det var ordentligt fedt. Altså, okay. Hvis der er nogen fisk, der overlevede det her, så er det virkelig imponerende. Ja, det må jeg godt nok sige. Det er altså ret meget sejt kampfisk, så. Hvad med helt op? Ja, jeg tvivler. Skal vi lige se? Jeg tænker ikke, der er nogen fisk. Hallo fisk, er I her? Nej, kisten er overlevet. Hvad? Det er fordi, de står nede i vandet. No way. Yeah. Men, siger de, altså, vi er ikke helt færdige endnu. Mangler vi mere? Vi må lade os springe lidt mere derovre, kan du se det? Over ved regnbuen. Skal jeg lige bygge hele vejen over? Ja. Over ved Max's hunds crew. Vi skal ikke springe hunden i luften. Det må vi ikke. Hunden er nok sprunget i luften, faktisk. Var hun ikke nedenunder i det første hus? Nej, det siger vi, den ikke var. Ja, i hvert fald hvis Mikkel spørger, ikke? Jo, selvfølgelig. Så skal vi lige lave sådan en her for sjov. Laver sådan du en sti på den her? Nej, vi laver bare sådan... Hvorfor kan jeg ikke tænde? Du skal ikke shift. Nå, det er derfor. Sådan der. Og så falder der bare lidt TNT i sådan lidt hist og pist. Bang, siger det. Ej, jeg er blevet virkelig god til det her, synes jeg. Ej, hvor er du god, Shady. Så jeg er ikke faldet endnu i hvert fald. Kom okay, nu. Det falder. Ej, hvor er du god. Blocks er blevet usynlige for mig. Jeg kan ikke se dem, jeg placerer. No way. Ej, det er mærkeligt. Nu kan jeg se dem igen. Okay, er vi ikke derovre næsten? Vi skal nok lande ned i vandet lige her. Kan du se vandet under os? Ej, god idé. Skal jeg lige lave lidt plads? Lars! Nej, der falder TNT ned på dig, Shady. Jeg løber! Ja, så det siger, nu kan jeg ramme vandet. Smart. Sådan. Okay, skal vi bare næste igennem? Ja, vi gør. Er du klar? Jeg har altså ikke TNT tilbage. Jeg har brugt alt mit TNT på det andet. Åh, vil du have lidt? Oh, okay. Ja. Du får lige lidt. Jeg tager udenpå her. Det tænker jeg. Jeg springer bare Max's hundekurve og alt muligt. Ja, så må den lige ligge på stenene imens. Ja, det har du ret i. Hvis den stadig lever. Men vi har slet ikke sprunget under. Hele tunnelen havde vi også fyldt op med TNT. Skal jeg fylde den op igen? Ja. Den er jo nok ikke helt fyldt op.
Åh, god idé. Og det sidste er jo nok at lave hernede, så det antænder jo nok automatisk lige pludselig. Du skal nok ikke løbe herned, så dør du. Nej, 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 what? Nej. Hvad, jeg mister slet ikke noget liv. Nej, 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 der er rested blocks, der er rested blocks. Lost, jeg havde et liv, og så noget, der lige flød sådan vand ind i mig til at overlede. What? Ej, hvor vildt. Hele hans base er væk, Shady. Ikke helt. Vi vandrer lige resten af undergrunden. Nå, okay. Jeg er nede under nu. Er du klar til at springe i luften? Ja, det er jeg. Okay, jeg skal lige have en vej ud herfra igen. Men jeg har gjort alt klar nu. Jeg skal bare sætte en TNT-blok. Og så bruger jeg kunden. Okay, så jeg smadrer den her blok. Smadrer den her. Så flyder der vand ind. Okay, klar? Ja. Det er altid! Nej, okay, lad mig komme ud. Lad mig komme ud. Lad mig komme ud. Ah! Ej, jeg ser det! Jeg ser det! No way! Ej, hvor fedt! Hele Mikkels base er sprunget i luften! Så var den ikke så hemmelig alligevel, hva' Shady? Ej, det var den godt nok ikke. What? Okay. Hvis du kunne lide den her video, så smid lige et kæmpe like på den her video her. Du må ikke sige noget til Mikkel. Nej, ikke sige noget til Mikkel. Det må du ikke. Det må han selv finde ud af. Klik på videoen der på skærmen her, hvis du nåede videoen. Fordi jeg er sikker på, at du vil nyde den lige så meget, som du nåede den her. Vi ses. Hej.